December måned var noget ganske særligt for de ældste elever på Strandgårdsskolen. Skemaet stod på projektundervisning, og emnet var kriminalitet. Vi opsøgte en af skolens lærere for at høre nærmere om projektet. Bror Stomhav, hvem er egentlig idémanden bag det her projekt? Ja, det er vi en gruppe lærere fra 8. til 10. klasse, der har snakket lidt sammen om det ikke var på tide at genoptage dette projekt. Det er 3 år siden, vi har kørt det sidst. Og så lagde vi så hovederne blød til ligesom at finde ud af, hvad skulle så grundlaget være for det, og hvordan skulle det bygges op. Og hvad er det så, at eleverne har mødt her i de forløbne 3 uger? Ja, de har mødt mange spændende ting, og også ud fra det projekt, som vi nu har kaldt kriminalitet. Er det en svøbe eller en samfundsskabt frihedskamp? Og så har vi lagt grunden til vores projekt ud fra grundlovens paragraf 3, som bygger på den udøvende, den dømmende og den lovgivende magt. Og det er så de 3 funktioner, der har været involveret i det her projekt med henholdsvis foredrag, og vi har været ude at besøge retsinstanserne og politigårdene rundt omkring her i nærområdet. Har det hele tiden været foredrag, de unge har hørt, eller har der været andre aktiviteter? Nej, blandt andet har der, ja, så det har været foredrag, for eksempel fra politiets side. Men som vi så i dag, var der jo også en hel del snak hen over forsamlingen med politiet og Kurt Bøgsted, og det er jo kun godt. Den cykelanhænger med lige præcis det navn på, står der. Så han ringer op til mig, og jeg får fat i faren, og vi kører ud. Og drengen kommer ud af den biograf, som cyklen står ude foran. Og de tager hinanden i hånden og går hjem. Bare får det her ud af verden. Den måde skal I ikke reagere på. Det hjælper jo ikke at skjule sig, hvis man har gjort et eller andet forkert. Så hellere se tingene i øjnene og få det ud af verden. Kurt Bøgsted, hvorfor deltager du i dag? Fordi jeg synes, det er meget vigtigt med det forebyggende arbejde. Og det er vigtigt, at skolerne gør en god indsats på det her område. Derfor er det også vigtigt at høre lidt om, hvad sker der lokalt her i kommunen. Hvad synes du om projektet? Projektet er meget vigtigt og meget fint, fordi det tager både den lovgivende, den dømmende og den udøvende magt frem, plus de lokale indsatser. Du sagde under dit foredrag, at der var en tendens til, at kriminaliteten her i området var faldende, og hvis man så på Høje Taastrup, så var der en markant forskel. Er det den her slags projekter og blandt andet din indsats, der er skyld i det? Ikke er det min indsats. Det vil jeg ikke prale med. Men jeg mener, det er en stor indsats, der bliver gjort af alle instanser her i kommunen. Og det er det, der er med til at påvirke det her store fald i kriminaliteten. Også den store indsats, som ISA-gruppen under Glostrup Politi har gjort. De render rundt med ting og sager. Den går man altså ikke med i inderlommen, for sjov skyld. Den har man med for at bruge. Det vil jeg i hvert fald prøve at påstå. Det er ikke et samleobjekt. Ja, det er et samleobjekt, men det er ikke et, man render rundt med på sig. Det kan også være lidt mere grove. En 9mm pistol. Men så er vi altså op for en TS bare 2. Det samme gælder det her. Nogle af jer, der ved, hvad det er? Det er has. Bøde, hæfte eller fængsel i op til 1,5 år. Hvad synes du om at være deltager i det her kriminalitetsprojekt? Jeg synes, det har været meget interessant at være med i. Det har været meget lærerigt og interessant, helt sikkert. Signe, hvad har det været det mest spændende? Det mest spændende var, at vi har været til landsretten og byretten, og de besøg, som vi har haft fra dommeren og politiet, og vi fik nu har vi en større kendskab til det danske politi- og retssystem, så jeg synes også, det har været meget, meget interessant. Hvad, er der noget, du har tænkt, der kunne jeg lære noget? Der, det her, det vil jeg huske. Ja, det har været meget interessant at være i alt. Vi har været i landsretten og byretten og Taastrup-ret. Vi har været i mange forskellige steder. Det har været meget interessant, og det har jeg lært meget af. Hvad skal der nu ske efter det her? Nu er det så afslutningen på vores projekt, at vi har rundet af med at være lokale, fordi vi vil have lokalpolitiet til at fortælle lidt og snakke lidt med de unge mennesker. Nu laver vi en rapport, som forhåbentlig bliver så vellykket og så læsværdig, så vi kan udgive den og sende den videre rundt. Og så vil vi så anbefale andre skoler at gå i gang med sådan et projekt. Det er virkelig spændende, og jeg tror selv eleverne har fået meget ud af det.